Hej og velkommen til Carlsens Barbershop. Carlsens Barbershop er en barberkæde med to saloner i Odense og så den nye herinde på Frederiksgade nummer 34 i Aarhus. Vi tilbyder professionelle herreklipninger og barberinger i unikke og hyggelige omgivelser. Vores personale er uddannet både på frisørskole og i Holland fra verdens mest anerkendte barberakademi, The Old School Barber Academy. En behandling her hos Carlsens Barbershop indeholder altid tre steps. Første step er en konsultation, hvor vi har en dialog om, hvad du egentlig gerne vil have, og hvad vi egentlig kan opnå. Andet step er selvfølgelig en professionel klipning eller barbering, hvor vi giver dig det resultat, du ønsker. Tredje step det er selvfølgelig en styling med nogle af de bedste produkter inden for barberverdenen. Vi vil selvfølgelig give dig vejledning og råd til, hvordan du kan holde det lige så skarpt derhjemme. På den måde sikrer vi, at I som kunder altid får det resultat, I gerne vil have. Derudover hører der altid en drikkelse med til din behandling. Så om du er til en cappuccino, en vand eller en fadøl, så er den altid en del af oplevelsen herinde. Så hvis det lyder noget for dig, så book din næste tid ind på carlsensbarbershop.dk, så vil vi stå klar til at tage imod dig.